Alt det jeg gik igennem i går for at finde mine nudler var spild af tid. Jeg gik hen til mine venner i dag og sagde, de har sgu da ikke nogen yum-yum-nudler ved Rema. Jo, de står ved køleskabet. De står der, hvor alle de store pakker med nudler er. Det tror jeg ikke på, men i dag gør vi det igen. Okay, stop lige det der dramatiske musik, halløj noget. Nå, okay, vi tager ved Rema i dag igen, for at finde ud af, om de faktisk har yum-yum-nudler. Det er sidste gang det her. Det er den sidste part. Beklager. Nå, skal vi ikke stoppe alt det her snakkeri og komme i gang? Jeg går lige hele vejen ind på mit værelse bare for at filme en lille kort intro. Nå, men nu sker det. Lad os finde ud af, om det er rigtigt eller ej. Okay, nu er det nu. Okay, de er ikke her. De sagde, de var ved køleskabet, men det er de ikke. Hold kæft, det var nederen, de ikke havde nogen. Nå, jeg kunne ikke finde nogen, men jeg fandt dem her. Så dem laver jeg nu, og så spiser vi. Okay, skal vi se, om det her nudler er bedre end yum-yum-nudler? Lad os finde ud af det. I ser i hvert fald fandme gode ud. Nå, lad os prøve at smage. De smager den cirka det samme, for at være helt ærlig. Det er fandme lækkert. Og hvad fandt vi ud af i dag? At Rema ikke har yum-yum-nudler, men de har de her nudler. De er fandme gode. De smager næsten af det samme. Nå, tak fordi I så med. Det betyder rigtig meget for mig. Vi ses i næste video. Husk at like og sub. Peace.